et barn af religiøse årsager. DR2 undersøger følger nu Leo, der er meget ked af, at han blev omskåret som barn. For første gang i 2 år møder Leo sin mor for at spørge hende, hvorfor hun gik med til, at han skulle omskæres. Denne mand blev omskåret, da han var 2 måneder gammel. Det at skære i et barn, som ikke er sygt, mener jeg er grundlæggende helt forkert. Blandt andet derfor har han i dag brudt med det jødiske miljø og ser ikke sin familie. Det er jeg godt nok ked af. Nu vil han opsøge sit jødiske bagland. Jeg ved ikke, om du ville have et problem, hvis dine forældre havde fjernet det yderste led af din lillefinger. Og han vil spørge sin mor, hvorfor hun gik med til at skære i hans forhud. Jeg er rigtig ked af, at I ikke stoppede det. Er det i orden at omskære børn og spædbørn, også selvom de risikerer at blive skadet for livet? Should parents' religious beliefs trump their child's medical care? Herhjemme er en stribe partier klar til at se på, om der skal indføres strammere regler for omskæring. Debatten om drengeomskæring er eskaleret de seneste år. En af modstanderne er Leo Milgrom. I det her program kan du følge hans personlige rejse tilbage til den verden, der valgte, at han skulle omskæres. Den her svømmehal, den gik jeg i, fra jeg var 6 til jeg var 14. Og det var første gang, jeg så nogle andre drenge, der ikke var omskåret. Leo Milgrom har studeret folkesundhedsvidenskab på universitetet og underviser til daglig på en folkeskole. Jamen, det var jo her, jeg gik til svømning. Problemet for mig opstod, når vi skulle klæde om. Fordi at jeg havde det mystisk med, at jeg så anderledes ud end de andre. Så jeg har brugt virkelig mange kræfter på at gemme mig. Gemme mit skridt fra de andre drenge. Fordi jeg havde sådan en eller anden oplevelse af, at dem var der ikke noget galt med, men der var noget galt med mig, hvilket faktisk var rigtigt. Fordi der var nogen, der havde skåret noget af mig. Men det kunne jeg ikke tage stilling til som 6-7-årig, så jeg gik bare med det. Jeg er opvokset hos jødiske forældre, og derfor er jeg blevet omskåret som helt lille. Og det er der jo nogle jøder, der mener, at jeg burde være glad for, men det er jeg faktisk ikke. Det er en stor sag for mig, fordi det handler om, hvordan man behandler børn. Og at børn, inklusive mig og alle os andre, for vi har jo været børn, har jo en hellig ret til vores egen krop. Altså, der er simpelthen ikke nogen, der skal blande sig i andre menneskers legeme, medmindre at den person er syg, og man derfor skal tage sig af den, ikke? Altså, at barnets tarv er i første række. Og i forbindelse med en omskæring, der er der noget andet end barnets tarv, der er i første række, nemlig hensynet til en religion, en kulturhistorie, et hensyn til bedsteforældrene, rabbineren, et hensyn til hvad det end kan være. Sundhedsstyrelsen skønner, at mellem 1000 og 2000 danske drenge bliver omskåret hvert år. De fleste børn med muslimsk eller jødisk baggrund. Hos jøderne foretages omskæringen af en overrabbiner ved en religiøs ceremoni. Hos muslimerne udføres operationen normalt af en læge på en privatklinik. Mange voksne mænd er glade for deres omskæring, men andre er ikke. For Leo Milgrom har omskæringen været så problematisk, at han har været med til at stifte en forening imod omskæring, som han i dag er med til at lede. Konsekvensen for mig og min fremtidige kone, det er jo, at slægten står lige midt imellem og har frarøvet mig muligheden for at opleve sex sådan fuldt sensorisk. Jeg er simpelthen seksuelt handicappet, hvilket jeg bliver nødt til at desværre forholde mig til, at det er et faktum, at en kæmpestor del af de receptorer og den oplevelse, det er at have sex med en kvinde, den er simpelthen skåret væk. Det er jeg godt nok ked af.
Jeg vil prøve at opsøge nogle af de mennesker, der har en eller anden form for forbindelse til det, jeg har været ude for. Og så kunne jeg godt tænke mig bare at tale med dem og finde ud af, hvad de har tænkt om det. Hvad har det af konsekvenser at skære i børns kønsorganer? Og det synes jeg er vigtigt, at man taler om og tager stilling til og tænker over. Grundlaget for jødisk og muslimsk omskæring stammer fra det samme bibelcitat. I første Mosebog giver Gud Abraham besked på, at han skal omskære sig selv og sin stamme som et tegn på den pagt, de har indgået med Gud. I tusindvis af år har omskæringen derfor været en vigtig del af både den jødiske og den muslimske kultur. Selve omskæringen er et kirurgisk indgreb, hvor forhuden af penis fjernes på et spædbarn. På en ikke omskåret voksen mand beskytter forhuden penishovedet. Når forhuden trækkes tilbage, dækker den et areal, der er cirka så stort her. Folder man det ud, svarer størrelsen omtrent til en 50'er. Den hud, der skæres af, indeholder omkring 20.000 følenerver. Derfor mener en række eksperter, at man ved omskæring mister en del af nydelsen ved sex. Det er farligt at fjerne den. Men udover det, så er forhuden jo ekstremt vigtig i seksuel sammenhæng. Det er jo et meget følsomt organ, og det er et relativt stort stykke hud, man skærer af. Da en række læger i en videnskabelig artikel beskrev de seksuelle problemer forårsaget af omskæring, blev deres forskning kraftigt kritiseret af andre læger og repræsentanter fra trossamfund. Den efterfølgende debat fik Sundhedsstyrelsen til at udarbejde et notat om omskæring. Her konkluderede styrelsen, at den ikke fandt anledning til hverken at anbefale eller forbyde omskæring af drenge. Men flere nordiske børneorganisationer har meldt ud, at de er imod. Blandt andet har det danske Børnerådet skrevet, at omskæringen er en overtrædelse af grundlæggende medicinske og etiske principper, fordi indgrebet er irreversibelt, smertefuldt og kan medføre alvorlige komplikationer. Og et videnskabeligt selskab, der repræsenterer flere tusinde danske læger, har for nylig udtalt, at de anser rituel omskæring for at være en direkte lemlæstelse af drengene. Jeg skal mødes med min gamle ven Benjamin fra folkeskolen, som jeg har haft et rigtig tæt forhold til. Vi har haft det rigtig godt at være som ærtehalm. Og Benjamin og jeg, vi har jo begge to gået på Karolinskolen, som jo var den jødiske skole, hvor alle drengene var omskåret. Og jeg tror, at vi har haft svært ved at tale sammen på grund af hele den her problematik omkring omskæring. Jeg kommer jo ligesom fra et miljø, hvor det her var fuldstændig normalt og accepteret, og man stillede egentlig ikke spørgsmålstegn ved det. Og det har jeg jo så gjort senere. Og det skaber jo så en eller anden form for afstand. Hej Leo. Hej Benjamin. Jeg glæder mig til at høre, hvad han tænker om det. Hvornår fandt du ud af, at det var omskæring, og du havde problemer? Jamen, det er sådan kom snigende. Jeg kunne ikke formulere det dengang, men jeg havde det svært med det, ikke? Eller, altså, ja. Jeg ved ikke, om du kender det, men den der... Jo, man var jo anderledes end de andre i omklædningsrummet. Ja. Ikke på Karolinskolen? Ikke på Karolinskolen, men til håndbold og til svømning. Ja. I mit udgangspunkt, det er jo, at jeg er omskåret. Det er noget, mine forældre har gjort. Det er jeg glad for, det har gjort. Det har været en del af en beslutning for dem om, at jeg skulle være jøde. De har givet en masse jødiske værdier med i den pakke. Altså i omskæringen, eller hvad? Jamen, altså også, det hører til det hele, synes jeg. Jeg har nærmest set det som en gave. Jeg vil ikke være det foruden. Så det er meget svært for mig at forstå, hvorfor det skulle være et problem. Det jeg prøver at italesætte, det er, at min krop, det er min krop. Og min tissemand er også min tissemand, og var det også dengang, jeg blev født. Ikke? Og jeg ved ikke, om du ville have et problem, hvis dine forældre havde fjernet det yderste led af din lillefinger. Nej, jamen, de der sammenligninger kan jeg ikke bruge til så meget. Hvorfor? Fordi det kan jeg ikke relatere mig til. Det er jo sådan rent neuralt, ikke? Altså med hensyn til antallet af receptorer og antallet af nerver, så er det et mindst lige så alvorligt indgreb, som at fjerne en finger. Det er derfor, jeg siger det. Jeg har bare ikke set
hårdt af omskårne mænd går ud og kræve, at det her det skal være forbudt, at det er noget, de oplever som en katastrofe, en personlig katastrofe. Men hvis jeg nu så fortæller dig, at jeg har et problem med det, altså virkelig, synes du så ikke, at det er berettiget, at man stiller spørgsmålstegn ved, om det er en god idé? Jo, det synes jeg fuldstændig. Jeg synes bare ikke, at man skal lave et politisk forbud mod det. Det skal simpelthen komme nedefra. Og det gør det muligvis allerede. Altså, der er der masser, der ikke får omskåret deres børn op. Det må folk selv bestemme. Men jeg må det ikke. Det må forældre selv bestemme. Ligesom de i dag også har lov til at bestemme. Så det du siger vel, er vel, at forældre har ret til at råde over deres barns legeme, som de har lyst. Så længe der ikke er noget, der tyder på, at der er farlige komplikationer ved det. Og det mener Sundhedsstyrelsen ikke, der er i dag, så er det det, jeg forholder mig til. Og ser det som en etisk problematik. Ja, man kan jo, hvis jeg må nævne det, så har du jo for eksempel ikke fået din egen dreng omskåret. Nej. Altså, hvilket jo stiller ham i en, synes jeg, god situation. Fordi så kan han jo, når han bliver voksen, sige, at det ville jeg faktisk gerne have gjort, og så kan han få det gjort. Det er jo et valg og en konsekvens af at få børn med en ikke-jødisk kvinde. Det har ikke noget at gøre med, om jeg er for eller imod omskæring som sådan. Nej, men det er sjovt ikke, at jeg kan sidde her og være meget glad på din drengs vegne. Altså lettet over, at hold da kæft, mand, du gjorde det ikke. Der vil jeg uden at sådan være uhøflig sige, at det er jeg jo glad for, at du synes, fordi vi har en relation. Men i bund og grund, så er det jo ikke noget, jeg synes, blander i. Nu er det sådan, det er endt med det, og så er det sådan, han kommer til at se ud. Jeg ser ud på en anden måde, og har været glad for det. Det er jo bare sådan, der. Vi ses, ja. Det skal nok. Hej. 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 Omskæring er meget udbredt i udlandet. Omkring en tredjedel af verdens mænd er omskårne. De fleste drengeomskæringer foregår i Mellemøsten og Nordafrika, hvor over 80% af mændene er omskåret. Nordamerika og Australien har også mange omskårne mænd, mens resten af verden har under 20%. At omskæring stadig er normen i USA, viser dette klip fra tv-serien Sex and the City. There was so much skin, it was like a Shar-Pei. You've never seen an uncircumcised one? I'm from Connecticut. Reminder, you're dating the guy, not the penis. Aesthetics are important to me. Omskæring blev for alvor udbredt i USA efter 1870, hvor førende læger mente, at det kunne kurere alt fra lammelse og syfilis til epilepsi. Det blev også anset som et effektivt middel mod onani. I dag mener sammenslutningen af amerikanske børnelæger fortsat, at omskæring har flere sundhedsmæssige fordele end ulemper, dog uden direkte at anbefale omskæring. Male circumcision reduces HIV, genital herpes and human papillomavirus that causes penile cancer. Det fik 38 europæiske læger, anført af danskeren Morten Frisch, til at skrive et modsvar, hvor de kritiserede de amerikanske lægers synspunkt. De amerikanske børnelæger er de eneste læger i verden, der har udsendt en rapport, som konkluderer, at der er flere fordele end risici og ulemper. Og det er vi også ret uenige i. Jeg er på vej ind til Mosaisk Trossamfund, fordi jeg gerne ville tale med Bent Lekster, min gamle religionslærer, om hvorfor børn skal omskæres. Han er overrabbiner i Danmark, men han vil ikke tale med mig. Så vil jeg gerne tale med Finn Schwartz, som er formand for Mosaisk Trossamfund i Danmark, men han vil heller ikke tale med mig, for han vil ikke tale med nogen, der er, som han siger, personligt berørt af omskæring. Det er ærgerligt.
Så i stedet for har jeg bedt Lena Nyhus, som er formand for Intact Danmark, Foreningen mod børneomskæring, som jeg også selv er medlem af, om at gå ind og tage snakken med Finn Schwarz for mig. Synagogen derovre, jeg er kommet meget derovre på et tidspunkt. Er det? Ja. Det vidste jeg. Jeg har stået på misfor derovre. Når jeg taler med ham derinde, hvad er så vigtigt for dig? Altså, jeg taler jo med ham for dig. Altså, det kunne jo være spændende virkelig at høre fra hans mund. Hvorfor er det så vigtigt at bortskære en del af et barns kønsorgan? Altså, hvorfor er det simpelthen så vigtigt, at det skal gøres? Jeg synes, det er vigtigt, at den røde tråd for det hele er, at det her handler om børn. Altså allerhelst, hvis jeg nu kunne få lov til at tale med ham, så tror jeg simpelthen, jeg ville tage et lille billede af et barn med og spørge ham, om jeg måtte stille den på skrivebordet, for at minde os begge to om, hvad det i virkeligheden handler om. Hej. Vi skal snakke omskæring, så kan jeg forstå. Det skal vi, ja. Der kan jeg nok ikke blive enig i, men... Nej, men dialog, det er jo altid godt. Dialog er altid godt. Ja. Hej. Lena. Velkommen. Jamen, først og fremmest tak, fordi jeg må få lov at komme herind og være her. Jamen, selvfølgelig. Jeg er jo super nysgerrig på at høre fra dit perspektiv, altså hvad det er, der er så vigtigt i forhold til omskæring. For jøde er det jo sådan, at det er den måde, man giver næste generation videre på. Det er en kulturbærende, identitetsskabende tradition, og det har det været i tusinder af år. Det var det også for Jesus og hans mor. Så det er sådan set begrundelsen for den. Det er den måde, man identificerer sig selv i forhold til gruppen. Og så er det et religiøst bud for dem, der er religiøse. Hvorfor kan det ikke vente til individet er voksen? I mange andre sammenhænge, der berøver vi jo også barnet en selvbestemmelsesret. Der er ingen, der vil i deres vildeste fantasi sige til nogle forældre, at det her barn må ikke være inde i stuen, hvor der bliver røget. Eller du må ikke gennemføre at sy ørerne ind på et barn, der har flyveører. Man siger til forældre hele tiden, at de ikke skal ryge men du vil ikke forbyde det. Du vil ikke forbyde det. Du vil ikke gå det skridt, som du jo gerne vil have, det er at forbyde det. Men det gør du ikke i alle mulige andre sammenhænge. Og det er der, jeg har dig mistænkt for at være en lille bitte smule populistisk. Fordi jeg ved godt, og det ved du også godt, at det her er enormt svært at forklare til dem, der sidder og ser på den her fjernsynsudsendelse. Fordi, hvorfor skal de omskære deres børn? For det er ikke en tradition i kristen tankegang. Men det er altså en tradition, som der har været i tusinder af år, og som er en meget, meget central del af jødedommen. Men der er masser af andre traditioner, som I har forladt. Hvad er det for nogle traditioner, vi har forladt? Altså for eksempel om I blander bomuld og hør. Altså der er jo masser af de her 613 bud, som mange er ikke følger. Jo, men så er der også nogen, der er mere væsentlige end andre. Prøv at høre, vi har også brug for en forståelse for, at man kan være anderledes. Selv der, hvor man ikke synes, at det, der er anderledes, det er noget, der tiltaler en. Altså, det jeg jo opponerer imod, det er det at skære i det raske barn. Altså hvis man tager... Jamen det lyder også... Altså det er jo en fantastisk one-liner at sige, det at skære i det raske barn. Og så har man ligesom... Så har du ligesom... Altså hvordan kan jeg komme med et modargument her? Det jeg blot må sige, det er, at det at skære i det raske barn, det er det, som vi har gjort igennem tusindvis af år, som ingen har stillet spørgsmålstegn ved, fordi det ikke medfører... Men nu bliver der stillet spørgsmålstegn. Du stiller spørgsmålstegn ved det. Nej, vi er mange, der stiller spørgsmålstegn ved det. Både 1, 2, 3, 5 mange. Nej, alle de nordiske børneombudsmænd er kommet frem til den samme konklusion, som vi er. Vi kan konstatere, at lægeforeninger i stort set samtlige europæiske lande er kommet frem til den samme konklusion, som vi er. Undtagen Sundhedsstyrelsen i Danmark, ikke? Jo, som jo er kommet til det modsatte. Men der er der ingen tvivl om, det at omskære, det er simpelthen en fuldstændig central ting. Og fjerner du den mulighed, så fjerner du grundlæggende set også eksistensen af jødisk liv i Danmark. Fordi det vil vi jo mene, at det her var en overtrædelse af menneskerettighedskonventionens bestemmelser om religionsfrihed og hvad der ligger i det. Men hvad med barnets religionsfrihed?
barnets religionsfrihed er der jo sådan set ikke noget problem i, fordi barnet kan jo bare gå fra jødedommen. Det kan de jo netop ikke, fordi der pludselig er skåret et religiøst mærke, og halvdelen af hans seksuelle følsomhed er i penis er taget fra ham for livet. Ikke? Ja. Og det er jo ikke sikkert, at det var sådan, han mener, at hans krop skulle forvaltes. Nej. Altså, jeg har jo lyst til at sige, at jeg vil bare erindre dig om, at Bill Clinton også er omskåret. Men det er jo heller ikke sikkert, at han ville have valgt det, når han blev voksen, hvis han kunne have valgt det selv. Ikke? Men lad nu det være. Er vi ikke ved at være der? Undskyld, jeg siger det. Okay, ha' det godt. Hej. Hej. Nå. Hvad så? Jamen, det var en ret speciel omgang. Jeg ville jo rigtig gerne... Langt størstedelen af alle drengeomskæringer forløber uden problemer, men indimellem går det galt. Ifølge tal fra Rigshospitalet er der alvorlige komplikationer hos omkring 5%, blandt andet blødninger og infektioner hos drengene. Da en omskæring forrige år gik galt i Tyskland, forbød en lokal domstol omskæring og kategoriserede det som vold. The ruling comes after a 4-year-old Muslim boy there developed medical complications after he was circumcised. Men efter voldsomme protester endte den tyske regering med at vedtage en særlov, som tillod omskæring af religiøse grunde. På Christiansborg vil langt de fleste partier ikke forbyde omskæring, men i efteråret kom der en ny udmelding fra et af regeringspartierne. På weekendens landsmøde besluttede det radikale Venstre, at partiet vil arbejde for at forbyde omskæring af drenge. Den radikale folketingsgruppe har dog siden meldt ud, at de foreløbig ikke vil arbejde for et forbud. Sådan der. Min mor er på vej, og vi skal tale om min omskæring. Altså, hvad var det, der førte dem hen til et ja? Det gør vi, det der. Og hvad tænkte de, og hvordan havde de det før, under og efter? Og så håber jeg, at vi kan komme hinanden nærmere, fordi at i takt med, at jeg har fundet ud af det her, så er jeg blevet nødt til at tage afstand til dem. Og det har jeg aldrig rigtig haft lyst til. Men der var simpelthen nogle ting, jeg blev nødt til at tænke over og bearbejde, ikke? Hvad var det lige, der skete dengang, lige midt i vores lille familie? Og derfor har jeg faktisk ikke set dem i 2 års tid. Hello. Hej, sweetie. Hej, Bianca. Altså, ved du hvad, jeg synes, jeg har, det sagde jeg også, altså, det har jeg også sagt til dig, da du sagde, du ville være med til det her. Jeg synes, det er modigt. Altså virkelig modigt. Selve far er imod. Mm-hmm. Han er meget imod. Det ved du godt, hvordan han har det med det. Men jeg vil gerne se, hvorfor vi har gjort det, og hvorfor, og hvad gjorde vi denne gang. Nu har vi jo faktisk i nogle år ikke talt sammen, fordi at jeg blev nødt til at finde ud af, hvad var det lige, der skete der. Altså, og det, der har været svært for mig, det er at acceptere, at det skete faktisk, det der. Og jeg har virkelig nogle gange tænkt, hvordan kunne de tillade det? Jamen, det er også en følelse af at være jøde. Vi er en gruppe, og vi ville så gerne have, at den næste generation, der kom, det vil sige dig, ville også være jøde. Og for at fortælle dig, eller gøre det på den rigtige måde, så gjorde vi det. Da du blev født, så var der ikke engang diskussioner om vi skal gøre det eller ej. Folk gjorde det på den måde. Drengene blev omskåret. Alt var okay. Ja. Vil du ikke prøve at fortælle mig om selve dagen? Selve dagen, om jeg kan huske dagen, der var så mange mennesker. Og det foregik ovenpå. Og der kom Samuels bedste ven fra Belgien, Marian, og han skulle holde dig. Fordi det skulle, han er din gudfar.
Men da det kom til stykket, så Marian, han rystede på hænder. Han havde det ikke godt med det. Sami, din far, han besvimede fuldstændig. Blev han nødt til at lægge sig ned, eller hvad? Han besvimede. Pst. Han blev bleg og besvimede. Og jeg kan ikke huske, hvad... Jeg tror, jeg græd. Ham der, som skulle gøre det, jeg kan ikke huske, hvad han hed. Shalimsik, tror jeg. Ja, det var ham. Ja, han var jo ældre mand på det tidspunkt, så jeg var lidt nervøs om det ville gå godt eller ikke godt, om han rystede på hænder eller ej. Forstår du, jeg var bange for det, at der var noget, der kunne gå galt. Men det gik godt. Det hele gik godt. Og vi har aldrig skænket tanken, at der var noget galt. Hvad vi gjorde. Overhovedet ikke? Overhovedet ikke. Nej. Der er så mange, som er omskåret og har ikke problemer med det. En mors ædleste opgave er at passe på sit barn. Ja. Men jeg ved samtidig også godt, at omskæring er en kæmpe ting. Altså, det er tusindvis af år gammelt, det her, ikke? Så jeg bebrejder dig ikke, at det findes. Men det, jeg kan være, eller jeg er rigtig ked af, det er, at I ikke stoppede det. Vi gjorde det faktisk for at ligesom holde på tradition, som de andre gjorde. Jeg var et lille, fint, nyfødt, sundt og rask barn. Og det, der så skete med mig, og det er ikke udelukkende dit ansvar, det er også dit ansvar. Absolut. Det er, at I tillod, at der kom en fremmed mand, og simpelthen skar en del af mig. Altså med en skalpel. Eller hvad havde en skalpel? Eller hvad? Nej, det var sådan en speciel kniv, som var lidt sådan afrundet. Ja. Og ligesom... Ja, tak. Jeg kan ikke lave om på det, men jeg er meget ked af det, at jeg har gjort det, faktisk. Men hvorfor? Altså... Fordi du har det dårligt med det i dag. Efter så mange år i dag, hvor jeg blev lidt klogere, kan jeg se, at det er slet ikke nødvendigt. Nej. Fordi man behøver ikke gøre det for at være jøde. Det behøver man jo ikke. Det her har gjort, oplever jeg, det er, at det har skabt en afstand. Imellem os. Ja. Og det er præcis det modsatte af det, som var formålet. Ja. Ikke? Ja. Altså, man ville forsøge at samle slægten, ikke? Og holde fast på jødedommen. Og det er ikke nødvendigt, fordi vi var allerede en familie. Aldrig mere. Nej, vel? Nej. Hold kæft, jeg er glad for, at du siger det der. Selvfølgelig aldrig mere. Jeg døde ikke af det. Nej, jeg ved det godt. Det gjorde jeg ikke. My goodness. My baby, godt nok. Sorry. Jeg er meget, meget ked af det. Men ikke i dag. I dag er jeg glad. Ja. Alt bare min. Men man kan leve med det, ikke? Altså, ja. Det har været rigtig godt at tale med de personer, der har noget med det her at gøre. Og jeg føler, at der er nogle sår, der er blevet helet mellem min mor og mig, og det synes jeg er rigtig dejligt. Det er skønt at kunne begynde at lægge hele den her historie bag sig. Ifølge en meningsmåling, DR har fået lavet, mener mere end 2 ud af 3 danskere, at drenge selv skal kunne vælge, om de vil omskæres eller ej.